Og her. Ja, sådan noget der. Dette indslag er sponsoreret af Ready to Clean. Nej, du fortsætter bare, Simone. Du fortsætter bare. Det er en god træning. Jeg synes egentlig normalt til hverdag, vi har nogle fede træninger. Der bliver altid spillet meget sådan. Og så har vi spillet, der hedder 3-2. Det er spil, der især er god for de offensive spillere, så det kan man godt lide. Og så egentlig ikke så varmt i dag, som der var i nogle dage tidligere, så det er jo fint. Hvordan har stemningen egentlig været efter det her 0-0 resultat i weekenden? Nå, men man kan sige, at jeg spillede jo reserveårskamp sammen med nogle af de andre drenge mandag, så det er faktisk første dag, jeg er tilbage. Men fin stemning i dag til træning. Fin humør, altså vi ved godt, det bliver svært. Jeg har været der før 2 gange, og det er nok endnu sværere nu. Så jeg skal også tænke på, at det er første kamp. Der vil altid være noget ved den første kamp, men jeg er ikke så nervøs for, at vi nok skal få de point, vi skal bruge. Man kan jo læse, at fansene bliver lidt nervøse og spiller 0-0 mod Thisted. Som du siger, du har prøvet før det her med at være nede og vende og så komme op igen. Den her start, altså hvad er det, man skal lægge mærke til, og hvad er det, man skal gøre her i start lige efter, man er rykket ned? Jamen, det er meget mentalt jo. Altså, du skal jo starte helt forfra, ikke? Og så handler det også om at lidt at sætte sig i respekt over for de andre hold og vise, at man er ovenpå, selvom man er rykket ned. Altså, det kan være svært, men jeg vil sige, første division er også blevet sværere end de andre 2 gange, jeg har været nede. Og der er mange flere hold, der byder sig til, og det bliver nogle tætte kampe. Men på den lange bane, der skal vi vise, at vi har et gear mere. Og så er starten jo vigtig, men det er lige så vigtigt at holde den over en hel sæson. Vi var med AGF 9 point bagud ved vinterpausen. Og noget der alligevel, så der kan ske meget, men det er vigtigt, at man holder et højt niveau.